Nå, så er det blevet efter nytår. Vi har den 25. januar, og vi har holdt en 14-dages pause med det, og her den sidste uge, der vi går og arbejder lidt på huset. Nå, til jer, der følger, så kommer en lille kortfilm her. Fordi at vi arbejder indenfor lige i øjeblikket, og der kan man ikke se ret meget, når vi laver det. Nå, men vi har fået sat vinduer i, som I kan se. Prøv at se, hvor pænt det ser ud. Og vi får bygget trappen. Færdig. Vi mangler, vi kunne male gelænder, og vi mangler at male huset her udenpå. Så bliver det rigtig pænt. Vi mangler selvfølgelig at rengøre døren også. Sådan det. Så har vi arbejdet ned i kælderen. Vi har først og fremmest fjernet alle de ting, der var inde i Mettes garage. Der var der rollespilsting og middelalderting. Sådan Mette, hun kom ind med sin bil. Fordi ned i kælderen. Så vi starter ned i kælderen, tror jeg. Eller det gør vi indtil dengang. Vi starter indtil det her, ser det ud som. Prøv at se alt det ravelse, vi har fundet stadigvæk, der skal smides ud. Alt det der, det er jern. Alt det der, det er træ. Det er murbrokker og skidt skrammel. Og så har jeg skåret hækken ned her hele vejen hen. Og der har min dejlige nabo Henning, som bor i det hus der. Der har han lige klippet hæk. Så der, han kan få en dejlig flot hæk over til sin have. Så det er bare super godt. Og det snakker han om. Det vil han køre væk. I dag har min far sat vindue i her. Super dejligt. Dygtig. Og nu går vi ned i kælderen. Siden sidst ned i kælderen, der har jeg fjernet alt det træ, der hang op i loftet her. Jeg har fjernet det der, der hang op i, der hang sådan en træ i rejoper, der hang en masse brejer og sådan noget, der på. Det har vi smidt ud, det var det træ, der lå udenfor. Og så har vi de lister, det har vi gemt. Soft combat udstyr. Så har vi stillet et bord hernede, firefly bord. Herinde skal jeg til at rydde op inden snart. Jeg er ikke kommet ret meget videre, men jeg har pillet lister ned og lamper ned, der var herinde og sådan ting, så er det parat til at føre noget strøm ind. Det gør jeg selv, når vi lige får lavet strøm derover. Det her strøm, det er nemlig ført op her, og der er bare ingen strøm, der går herned, så det skal vi lige have målt ud. Så der kommer Kent lige hjælper mig med det. Det bliver dejligt. Herinde, her har vi så stillet nogle mil eller ting ned, som var herude. Og så har vi stillet nogle firefly-ting ned. Og sammen herinde har vi lige stillet det teltene ind, så de ikke ligger ude. Så det er dejligt. Det er vi rigtig glade for. Herinde, der mangler jeg lige bare gulvet op og smide det ud. Men det kommer stille og roligt. Så gør jeg det i stand. For lige at tapetsere den lille smule og sådan noget. Dup. Går vi ovenpå, se hvad vi er i gang med der. Min mor og far, de har været gode til at komme og hjælpe her de sidste par dage. Og det er bare dejligt. Min mor, hun har gjort rent. Og min far har knoklet, som han plejer der. Vi har fået lagt fliser ude på toilettet. Vi har vasket toilettet ned og vasket det her ned. Og nu skal vi have vasket de sidste væg ned. Og så skal vi have tapetseret og fuget og sådan noget malet. Og så skal vi lige have lavet strøm herinde også. Her mangler vi noget strøm. Det er mig, der står der. Sådan det. Whoops. Gik min far. Det er min far, der kokler der igen. Kan I se det? Han elsker det, siger det så. Men jeg tror, han hader det lidt, men han elsker det alligevel. Så er det min mor. Hun står og laver dospåsæl til mig, tror jeg. Nå, køkkenet. Der har vi fået lavet hul til brændeovnen. Brændeovnen står her. Og så har vi fået lavet de fliser, der skal ligge hernede foran. Og vi får fat i fliser, der skal sætte op væggen. De fliser, der står der, det er nogle, der var i huset. De andre, der er det nogle, vi har købt. Så har vi fået fat i et køleskab. Og så er der en fryser. Og så har vi fået lavet køkkenet, hvor der er en opvaskemaskine. Den har vi fået af Dorte og Mads. Og ellers har vi skabene, det lader vi være det her. Ind i stuen, der er vi ved at være nogenlunde færdige, klar. Der har vi vasket lofterne i. Det har vi også herude indsat, vasket lofterne i. Her har vi repareret gulvet. Der var jo brandskade her før. Og vi er ved at reparere væggene. Her kommer der til at stå. Og så bliver der lagt ny gulv efter. Det her, det er jo ikke, så kommer gulvet ikke til at se ud. Alt det der, det er nyt gulv. Det bliver lagt oven på det her, sådan at det bliver rigtig godt. Her kommer der en trone til at være, så kommer der et skjold og nogle sværd og noget lys og sådan noget. Det bliver rigtig hyggeligt. Og så kommer der nogle lange bord herinde, hvor man kan sætte rundt om. Her mangler jeg at male loft inden, lige tapetsere og male, og så lægge gulv. Og så lige lave en lille smule el. Så er jeg færdig herinde. Og der er selvfølgelig lige noget skadet på væggen, der jeg også lige skal arbejde. Men det gør jeg også lige. Herinde er vi ved at være nogenlunde færdige også. Her mangler vi bare at pille tapeten af. Jeg har repareret væggen, der var her. Der var et kæmpe hul før.
Sådan er det. Og mor, hun går og ryger herovre, det må hun gerne. Sonnys værelse er færdigt. Der mangler jeg kun lige lave noget el. Det skal jeg have med et loft. Det gør jeg for samtidig lige med alt andet. Og så sætter jeg lige nyt tapet op. Whoops. Her. Og så skal vi lige have døren til at tilpasse. Vi skal lige lave strømmen. Der laver vi det lige godt kontakt ned til den der. Og så laver vi sådan, der kommer nogle 220 volt. Så han kan trække nogle ledninger derhen, hvor der trækkes ledninger hen. Så han kan få lidt varme hen også. Sådan det. Gangen. Der mangler vi lige at tapetere. Og få malet. Jeg har lavet lys, kan I se. Den anden skal jeg lige have målt ud. Den er gået i stykker. Det ved jeg sgu lige, hvad der er galt. Og så er der herinde. Det var der, hvor der var lår på væggen. Det er vi begyndt at pille ned. Vi begyndte at pille spilen ned. Det var ikke. Så har jeg repareret det her. Der skal lige laves nogle stik. Og så har jeg vasket loftet ned. For at se, hvor pænt det blev. Her skal der ikke males ind. Det er så pænt. Og så har jeg sat nye lamper op. Her skal ugen jo være inde og skildpadde ind. Og så kommer der et stort skab til at stå her. Sådan det. Gulvet herinde, det skal bare vaskes og gøres ren, så er det færdigt. Det samme herinde, det sådan et rum, det vasker vi også bare. Jeg er en lille smule slidt der, men det er der ikke noget. Det vasker vi også bare, og så gør det rigtig pænt. Så det bliver godt. Herude ligger vi nyt gulv, men det gør vi først, når vi vender trappen. Trappen den vender vi om, så man går op den her vej, dyk, i stedet for godt den anden vej rundt. Og så kommer der en dør her, hele vejen ud, hvor man kan gå ind. Det bliver godt. Det glæder vi os til. Se, hvor hyggeligt. Ja, så kommer der vand ud igennem vinduet der, fordi vi har lavet hagen dernede. Se her, hvad vi har lavet. Vi er i gang med at lave en amerikansk dør. Hvis man ser de der amerikanske film, hvordan man går ned i kælderen udefra. Så har de lavet sådan en dør, der går ned. Det er fordi, der ikke er kloak hernede. Der er ingen kloak-ting hernede, så når det regner, så regner bare vand ned. Så derfor laver vi sådan en dør, man lige åbner op først, det man kommer hernede. Vi får sat vinduet i. Yes! Og jeg vil bare lige sige, hvis man går i gang med sådan et husprojekt her, så gælder det om at have nogle forældre, som er gået på pension. Fordi hvis det her det skulle ske uden for pensionstiden, altså hvis de skulle gøre det efter arbejde, så er vi ikke kommet så langt, som vi er nu. Så tak far, fordi du er gammel. Ja. Og herinde, her har vi min mor. Hej mor. Hej. Mor, hun er i gang med at vaske væggene i. Lidt tapet, det får du lim. Er det løs ildrøjen ind? Ja. Ja, det kan godt være, jeg lige skal. Det finder jeg lige ud af. Vi har fået sat brændeovnen op. Flot. Jeg skal næsten se det, nu flytter jeg den her lidt. Og jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Men jeg skal til at male loft nu. Eller ikke males, det er grundigt. Og grundigt, det er sådan noget, der er købt til dyredommen. Sådan noget maling her. Det er sådan noget, der lukker årene og sådan noget, så jeg har købt noget maling til at male med bagefter. Og det er godt at vente på længe, til at male loft, eller prøve at grunde loft. Så nu går jeg i gang. Jeg har lukket vinduerne af, sat det varme på, og nu skal til at blande noget maling. Lille sprøjt. Spørg med den her sprøjt, jeg låner min far. Så har jeg grundet loftet første gang. Jeg er ikke helt tilfreds. Det tog længere tid, end jeg regnede med først og fremmest. Jeg tror lidt, at det er den maskine her. Jeg skal have puttet min egen kompressor og sprøjtepistol. Den sprøjter ikke så godt, som jeg regnede med. Det var også bare noget, vi prøvede hjemme for min. Det var noget, mit far til at stå. Den sprøjtemaskine der. Men jeg synes, den giver for tynd stråle, selvom jeg bruger de der måleforhold, som man skal. Altså tykkelse af malingen. Og så giver den for... det er ligesom, der ikke kommer nok ud på en gang. Selvom man justerer på den og sådan noget. Så nu lader jeg lige det her sæt første gang. Så giver jeg lige en grundere anden gang også lige. Det kan jeg se, det skal jeg have. Så... men det begynder at se. Prøv at se. Står her lige. Hva? Jeg har genet den herinde, har jeg genet tre gange med sådan en speciel spærregrunder. Det er sådan en, der ser sådan her ud.
Koster 400 kroner på spand. Så fik jeg heldigvis 40% rabat på dem, fordi det var... Jeg købte dem Black Friday. Det skulle gøre sådan, at efter man har vasket loft ned rigtig grundigt, at alle de der knaster og sådan nogle ting, så de ikke træder igennem. Og hvis der er noget andet skidt. Men jeg synes ikke, at det virker særlig godt. Det kan også godt være, at herinde er loftet meget hårdt ramt, fordi det har jo været den svineste herinde jo. Men I kan se her, selvom den har fået så mange gange med grunderen, så begynder den at trække igennem. Plus at jeg har malet én gang med overdækkeren. Er det ikke lidt vildt? Det synes jeg. Nu vil jeg prøve, og nu ruller jeg. Herover, nu ruller jeg det på. Ind i sundhedsværelset, er det ikke så galt? Så jeg tror, det er noget at gøre med. Der er sprøjtepistolen. Prøv at se her. Herinde er det ikke så galt, men herinde ruller jeg lige en gang til. Her har jeg rullet en gang. Og det ser indtil det rimelig okay godt ud efterhånden herinde. Og vinduet. Ja, det er jo det er sådan, det bliver. Så skal jeg bare tapetere herinde. Og vaske gulv. Så mangler jeg lige at få lavet strøm herinde. Angående strøm. Så har jeg mistet strøm i den der. Ja, det har jeg ikke mistet. Det er ligesom, der er noget overgang i det. Ligesom om, at når jeg sætter voltmeteren på, så er der helt ved overgang. Og så har jeg mistet strøm herinde. Med strøm herude i gangen, og med strøm ud på toilettet. Så jeg tror, det er en eller anden gruppe deroppe, der lige er monteret forkert. Men det skal jeg kigge på et tidspunkt. Jeg har jo selv sammen med Kent kigget på det strøm nedenunder. Det var meningen, Kent han skulle komme det fredags, men der kom han ikke. Så begyndte jeg selv at gøre det, og så fik jeg det hele til at virke hokus pokus. Det betyder sådan en som, den der stik der, kan jeg fjerne. Den skal jeg ikke bruge mere. Den har jeg pillet af med. Det stik der heromme, skal jeg fjerne. Det behøver jeg ikke bruge mere. Den der stikkontakt der. Kan jeg fjerne. Og så har jeg fået strøm ude i mit udhus derude. I kan se den der lille ledning der, nu zoomer jeg lidt. Den ledning der går der, den skal lige ikke rappe det sidste sne. Det gør sådan, at jeg får strøm derude. Det har jeg sat til. Så nu er det 220-230 volt derude. Men slut. Nu giver jeg lige nærmere en gang ruller. Så giver jeg ikke mere herinde i dag. Jamen, så bliver loftet ikke bedre. Det gør det sgu ikke. Jeg får lige en ruller mere. Og jo, så er jeg jo malet det her over også. Det kommer til at være en anden farve. Det kommer til at være rigtig godt. Så er det dagen efter jeg har malet loft. Kigger vi lige. Jeg vil nok sige... En lille smule utilfreds. Men ved du hvad? Det er et gammelt loft det her. Det har sat op siden... ja. Det ved jeg ikke, hvor gammel det er, men det er i hvert fald... Det bliver ikke bedre af det her. Der er altså nogle skyndingsplitter nogle steder. Eller... Som altså, malingen, den kan ikke dække det. Det er ligesom, om den går ind. Går lige ind i Sonnys rum og kigger. Ja, der er godt nok også lige et lille smule skyndings... Ting. Jeg kan godt se de her store knaster. Det er ligesom, der fiser det bare lige igennem. Det jeg nok vil anbefale, hvis jeg køber mig et nyt hus, eller et gammelt hus, så er jeg at købe noget lak, i stedet for at smøre på, i stedet for de dyre grunder, der skulle spære og sådan noget, fordi det ser ikke ud, som om det virker i hvert fald. Men ved du, jeg giver ikke mere ved de her lofter her. De er blevet rigtig, rigtig pæne i forhold til, hvordan de så ud før. Sådan ser de ud før. Sådan ser de ud nu. Flot. Nå, jeg skal sætte tapet op. Jeg har ikke sat tapet op i 15 år, 16 år. Så nu skal jeg sætte tapet op for første gang igen, for 16 år siden. Jeg har købt noget vægklister. Dengang jeg var sat tapet op, der købte man sådan noget, man skulle blande op i noget vand og sådan noget. Nu kan man høre sådan noget vægklister, det er sgu ikke. Det er det, man skal sige. Og så har jeg været så heldig, da jeg fandt huset herovre, eller købt huset, der fandt jeg nogle ruller af det her skumtapet. Og det passer lige til, at der er nok. Der er også nogle flere ruller herinde. Det er jo ikke skumtapet det hele. Det er noget af det skumtapet, og noget af det er sådan noget filt ting.
det filter der, det er ikke så dyrt, kan jeg se. Men skumtapet, det plejer at være sådan rimelig dyrt. Så nu går jeg i gang med at prøve at sætte tapet op herinde. Og så prøver jeg at sætte tapet op inde i Sonnys rum. Så skal vi se, hvor hurtigt det går. Så og jeg har fundet alle mine ting. Der skal man bruge en tapetklister til. Og så skal man bruge sådan her lige til at skære med. Og så skal man bruge en børste til at børste med. Og det er jeg jo dreng og smed tapet på. Der havde man så et bord, man gjorde det på. Men sådan noget der, det skal smøres på væggen. Og skumtapet, det skal bare klistres på væggen. Og så skærer man det til. Så det prøver jeg. Held og lykke, Henrik. Så er jeg færdig med at tapetsere i stuen. Det tog længere tid, end jeg regnede med. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor det gjorde det. Fordi jeg følte egentlig, at tiden gik kort i. Men da jeg kigger på ur, så er klokken 12:15. Så det tog længere tid, end jeg regnede med. Jeg tror, jeg var færdig klokken. I hvert fald klokken 12. Nå, det ser godt ud. Tilfreds. Jeg er lige lidt her. Jeg er ikke helt tilfreds med, men jeg ved ikke, hvorfor. Jeg har kørt hånden ind over det. Jeg vil sgu lige... Sådan det. Men ellers er jeg tilfreds. Det ser flot ud. Og da jeg stod og lavede tapet, så tænkte jeg lidt på, hvem fanden er det, der egentlig har lært mig at sætte tapet op. Og det er sgu min far, der har lært mig det, kan jeg huske. Da jeg var dreng, da mine forældre de købte genforenings... Nej, da de købte ferievej nummer 7, der satte de savsmuldstapet op over det hele næsten. Det var jeg med til. Eller jeg følte i hvert fald, jeg var med til det, men jeg så hvordan. Og derfor vil jeg gerne lige sige tak til min far, for at lære mig alle de ting, som han kan. Og uden dig, far, og uden alle de ting, som du... Altså, alle de ting, som du laver, det kan jeg nu her. Og det betyder, at dem kan jeg jo vise videre til Andreas og Cecilia, når de har lyst til det, når de køber hus i tidspunkt. Fordi du har garanteret lært det af din far, og så kan mine børn sige, at det har vi lært af min far, og det er mig jo. Så det er dejligt. Så det, jeg lige vil sige til folk, det er, tag jer nu tid til at lære noget af jeres forældre. Fordi de kan altså bare nogle ting. Jeg var tæt på at miste min far her for lidt over et år siden. Og ved du hvad? Det her, det er jo slet ikke... Jeg har jo slet ikke kommet så langt med det hus, hvis min far ikke har været her. Så snak med jeres forældre. Giv dem lige et opkald og sig, at I elsker dem og sig, skal vi ikke lave noget sammen? For de har altså sådan en masse know-how. Nå, hvad er det for noget? Det er sådan noget følsomsporno her. Nå, okay, kan I have det rigtig godt? Nu vil jeg ikke lave mere i dag. Jeg har gjort klar til at sætte tapet op herinde. Sonnys rum. Det ligger her. Der har jeg med loft, kan I se. Nu skal jeg bare lige at sætte tapet op. Og vaske gulv. Så er det ved at være færdigt. Jeg skal lige kigge på strømmen. Det er ikke helt klart endnu. Nå. Ha' det godt. Det ser godt ud efterhånden, hva'? Når jeg har malet herinde, så ligger jeg i gulv. Så sneer det. Det er tirsdag i dag. Vi er i uge 6. Min far, han har sygeoverlov. Jeg skal lige på sygehuset med alt det der halløj ting. Men jeg har det da. Så går det her. Nå. I går fik jeg tapetseret herinde. Kan I se? Hele vejen rundt. Det er grunden, den væg der. Tapetere. Så nu er det klar til at blive malet. Og der har vi købt noget maling i Hjem & Fix. Noget der her Modig eller Konkylie. Konkylie, den ser sådan der ud. Den er ikke helt hvid. Den har sådan lige lidt en... ja, det ved jeg ikke. Og det tror jeg, det maler vi herinde i stuen. Og så maler vi det her sådan lidt noget flot noget. Her kommer tronen til at stå jo. Så har jeg ind i Sonnys værelse. Sonny, det er en af vores gode venner. Det går og siger om hele tiden, altså. Her skal han bo inde. Det bliver han ikke... hans kone og ham, de bliver skilt hele tiden, så... Nej, det er det ikke. Der har jeg tapetseret inde. Så her skal lige males også nu. Og skal der nye fodlæster på. Og skal der være gulv. Og skal der males karm. Og skal der lige laves dør. Så er vi ved at være færdige herinde. Lige laves lidt strømstøk, men det går hurtigt, når vi lige kommer i gang med det. Herinde. Her har jeg repareret væggene her. Tapetseret. Kan I huske det der, hvor der var sådan lidt kakaomælk på væggene? Up. Her. Det vasker vi ned. Væggene her, de er rigtig pæne ellers. Og det vasker vi lige ned. Og så maler vi det. Så skal vi lige få lyst på herinde også. Lå rundt.
så har jeg repareret væggen her. Der var også gået helt stykker. Der er sat nye tapet på. Og herover. Der er sat nye tapet på. Der var også gået helt stykker. Og så herude. Badeværelset. Det bliver pænere og pænere herude. Her har jeg sådan set. Hele vejen rundt. Så her skal males. Åh, jeg mangler lige at proppe. Åh, det gør jeg i morgen. Det tror jeg. Jeg tror lige, jeg var færdig. Nej, jeg mangler også lige gangen derude. Okay. Loftet tager jeg i morgen med at tapetere. Tænder jeg lige der igen. Og selvfølgelig herude. Herude mangler jeg spørgsmål lige lidt. Det skal også lige tapeteres. Og herovre. Det kan jeg lige se, det skal lige spartle ud først. Det tror jeg lige, at spartler herinde er færdig i dag. Det er en stor tørre dag. Godt. Men så er jeg færdig for nu. Nu vil jeg klippe en film sammen til jer. Og så kan I se den. Hvor langt jeg er kommet. Og når jeg er færdig med stuen herinde, så går jeg i gang med køkkenet med loft, tapetere og reparere. Og det samme herinde. Slut.